Ja, nu er klokken blevet hen ad slutningen på eftermiddagen, og jeg kører langs noget, der hedder Santa Lucia Range. Altså en bjergkæde, der ligger helt ud til Stillehavet her i Sydcalifornien. Meget, meget flot. Meget dejlig tur. Det er jo fint med sådan en bil med automatgear, der kan man jo sidde og køre med en hånd på rattet og bruge den anden hånd til at fortælle vennerne derhjemme, hvordan der ser ud. Eller give dem et indtryk. Det var heller ikke så længe, før jeg skal til at kigge efter et sted at sove. De sidste par hoteller, jeg har spurgt på, de kostede altså $150 per nat. Det var lige i overkanten. Jeg håber på, at jeg kan finde et eller andet lille ydmygt motel, men det kan godt være, at det er umuligt her. Så må jeg videre. Ja, sådan kører